are in listen-only mode. Så er vi lige ved at være. Jeg skal bare lige have slukket en masse ting, jeg har kørende her. Sådan der. Så håber jeg, ikke alle sammen kan høre mig. Jeg hedder Brian Reiner. Jeg sidder som projektleder med ClubOffice blandt andet, og har været med til at lave det her årshjul sammen med Jakob Skov, hedder han, for DBU Fyn. Det er sådan, hvis I ikke har prøvet at være med på webinaret før, så for det første optager vi det. Og I kan høre mig, men jeg kan sådan ikke høre jer, men I kan stille spørgsmål. Der er sådan en lille vindue til at stille questions i. Og så tager vi dem sådan i puljer, de her spørgsmål, når de kommer ind. Jeg viser lidt, og så tager vi lidt spørgsmål og så videre, og så ser vi. Det er ikke sikkert, at vi kan fylde en hel time ud, men vi prøver. Først og fremmest, så kan man sige om det her årshjul, det er, at det er jo lavet på baggrund af det, som de her klubrådgivere, der kommer ud til klubberne, de har brugt som værktøjer til ligesom at få kortlagt alle de opgaver, der kan være i en klub hen over et år. Det tager udgangspunkt, eller det tager ikke udgangspunkt. Det ligger her i ClubOffice under klubben. Nu skal vi lige vende os til det nye system, og skal lige starte med at sige, at jeg er på vores testsystem, så jeg kan gøre, hvad jeg har lyst til, men det virker også lidt på hastigheden en gang imellem. Så det er ikke altid, vi lige kan være. Men det ligger her under klubben i opgaver og årsplan. Og som standard er det rimelig tomt, som I kan se. Det gør faktisk brug af en anden funktion i ClubOffice, som hedder persongrupper. Så det kunne være, at vi lige skulle gå ind i persongrupper bare lige og lave et par stykker af dem, fordi mange af de opgaver, der skal laves herinde, skal bruge persongrupper. Persongrupper ligger ned under menuen personer og hedder persongrupper. Der skulle gerne være en persongruppe i forvejen, der hedder bestyrelsen, men vi kunne lige lave en, der hedder sponsorudvalg. Og så giver vi det lige en farve, fordi det arbejder årshjulet meget med. Det arbejder med farvekoder, så man kan se de forskellige persongrupper i forhold til hinanden. Vi kan også lige finde nogle personer, vi gerne lige vil putte ind i den her persongruppe, fordi det er sådan, at når vi kommer til årshjulet, så kan vi uddelegere nogle af de her ting til specifikke personer. Så lad os lige se, om I ikke i den her testklub skulle have nogle personer, der lige hedder Ole. Jeg kan sige ham der tilføje. Vi kunne have givet ham en titel og en bemærkning. Vi vælger bare lige at sige tilføje her første gang. Så har vi lavet os et sponsorudvalg med en enkelt person i, og vi havde en bestyrelse. De her persongrupper kan man lave lige så mange man vil af. Der skal nok flere til en klub end bare lige 2. Men opgaver og årsplan. Vi starter her i, i den visning, vi kalder opgavevisning. Det vil sige, det er sådan set her, man definerer alle de opgaver, der er i klubben. Og så er der 2 andre måder. Der er 2 visningsmåder. Der er et selve årshjulet, og så er der en oversigt, mere skematisk oversigt. Dem skal vi nok komme ind på. Opgaverne består af en hovedopgave og mulige underopgaver. Så vi kunne godt lave en tur til Barcelona, og så sige, det er hovedopgaven, og så have en hel masse underopgaver ned under at bestille en bus eller sådan noget. Men det kan vi lige prøve at kigge på en gang, fordi det man helt specifikt gør, det er, at man heroppe i toppen i ikonerne, der opretter man en hovedopgave. Der er også mulighed for at lave nogle andre ting heroppe, åbne en hovedopgave, slette en hvert hovedopgave, kopiere årshjulopgaver til næste år, den skal vi nok kigge på, og eksportere den valgte visning til PDF. Men lad os prøve at lave en opgave. Kan vi lige se en gang. Skal jeg lige få klikket rigtigt på ikonen. Herinde opgaven, det er en definition af, hvad er det her for en hovedopgave. Sådan helt standard definitionsmuligheder. Men lige præcis her kan man se, at man kan tildele den til en persongruppe. Og det der sker, når jeg deler den til en persongruppe, eller tildeler den til en persongruppe, det skal den gøre,
så får jeg en mulighed længere nede i selve opgavebeskrivelsen. Og nu er der nogen, der siger, at de ikke kan høre noget. Det håber jeg bare, I andre kan. For ellers så er det selvfølgelig uheldigt at sidde og snakke for alle sammen. Men lad os gå videre med opgaven, indtil der er andre, der siger, at de ikke kan høre noget. Opgavenavn. Vi skal sige, hvad skal vi kalde det? Sponsorregnskab, kan vi kalde det. Vi kan skrive en beskrivelse. Det er ligesom I har lyst til. Så kan vi udvælge, hvad for nogle måneder skal den her opgave udføres i. Vi siger måske, det skal være i marts og i august. Vi kan også tage en bestemt dag i de her måneder. Jeg kan se, at lyden går igennem andre steder, så det er nok kun et sted her. Men lad os nu bare sige, at det her det gør vi hver den første i marts og august, og det er her til 2017. Årshjulet er nemlig lavet sådan, så det er årsbestemt. Så det er 2017 årshjul, vi er i gang med at lave nu. Opgaver for 2017. Vi kan også godt lave dem for 18 og 19 og så videre derudaf. Men som jeg skal vise senere, så er det også mulighed at kopiere nogle af de her opgaver, hvis de går igen fra år til år. Så er der en type, og de her 3 typer, de er defineret fra start af. Det er en skal-opgave, altså det er noget, der skal laves, det er noget, der bør laves, eller det er noget, der kan laves, den her opgave. Så vi kan jo sige, at vores sponsorregnskab, det skal laves. Så er der en mulighed for at sige, hvor meget regner vi med, det kommer til at tage hele den her opgave. Vi siger, at det tager 5 timer. Udført tester vi selvfølgelig igen nu, men det er til det punkt, hvor opgaven bliver udført, og så har man mulighed for at klikke det af og holde lidt styr på, hvor meget der er tilbage på året osv. Af de ansvarlige personer, der kan vi jo lige sætte Hans på, som var i udvalget. Vi kan også vælge en helt anden, end ham, som var i det her sponsorudvalg som en persongruppe. Men lad os nu bare sætte Hans på, og lige gennem ændringerne. Så nu har jeg lavet en hovedopgave, siger den, hovedopgaven er oprettet. Du kan oprette underopgaver til denne hovedopgave her. Så nu har jeg lavet sådan en hovedopgave, som er bare et sponsorregnskab. Det laver vi hver den 1. marts og hver den 1. august. Det kunne godt være, at der ikke var mere til det her. Det kunne godt være, at det var opgaven. Det kunne også godt være, at der var underopgaver til den her hovedopgave. Og det er sådan lidt efter selvfølgelig opgavens omfang, eller hvad det er. Men det kunne være, at der var en opgave, der hed indkald. Skal det kunne stave rigtigt også? Indkald til møde. Og det er også det er noget, vi bør gøre tidspunkt. Det som vi definerede før i marts. Og så det er det første møde. Hovedopgaven, den kører i marts og august, og det her det er en underopgave, så den kører bare lige først i marts. Tager nok ikke 2 timer indkaldt til møde. Og det er ikke sikkert, at det er Hans. Det kunne være, at det er en helt anden. Det kan være, at der ikke er nogen ansvarlig person på den her opgave. Så har vi lavet den her, og det kunne godt være, at der var den anden, og også indkaldt til møde, som var til august. Så laver vi bare en til hovedopgave. Eller det kunne være en, der hedder bestil med til møde. Underopgaver kan vi lave alle dem, vi vil have. Altså det er helt som man definerer det selv, hvor mange gerne man vil have underopgaver. Det kan som sagt være, der slet ikke er nogen. Det kan være, der er nogle ansvarlige for den. Det bestemmer man selv. Og som sagt, hernede ved ansvarlig kan man også søge andre personer, end dem, som var i persongruppen. Så når vi sådan begynder at definere alle vores opgaver i klubben, så begynder de sådan at komme hernede af. Det der var en af funktionerne heroppe, det er, at man faktisk kan eksportere den her visning til en pdf-fil, men man kan også herover i selve søgningen. Når der kommer rigtig mange opgaver, nu er det ikke så svært at overskue det, jeg har lavet her. Men man kan godt gå ind og begynde at sige, at jeg vil godt se kun opgaverne til bestyrelsen, og jeg vil også kunne se en bestemt hovedopgave, hvis det er. Og så kan man, hvis det var, lave en pdf-fil lige præcis til den her, til den søgning, man havde lavet, og så vil man kunne sende det til vedkommende og sige, men her der er det, der nu er til sponsorudvalget, sponsorregnskab til den her opgave, og så kunne man få sendt det til hinanden. Selvfølgelig kan de andre også bare logge ind i ClubOffice og kigge med, men det kunne godt være, at det ikke er alle, der har adgang til ClubOffice. Så nu har vi et sponsorregnskab. Det kunne godt være, at vi lige skulle lave vores bestyrelsesmøde, skulle lige ramme rigtigt.
bestyrelsesmøde, og det holder vi altid i, lad os nu bare sige, at vi holder det i oktober. Det er altid den 10. oktober, og det skal vi selvfølgelig afholde, og det tager cirka 4 timer at afholde. Og den hovedansvarlige her er Carsten. Så nu begynder vi stille og roligt, og det er selvfølgelig noget, der tager noget tid, men nu begynder vi stille og roligt at bygge alle de opgaver op, som vi har i klubben. Og det kan jo være alt. Det kan være, at der skal holdes, vi holder en stor eller en kop stævne i et eller andet dag, eller kantinen skal gøres ren, eller vi har en masse andre ting. Vi skal rydde op, starte sæsonen op, vi skal starte indendørs, vi skal klubopgaver. Det kan være vidt forskellige opgaver, det kan være økonomi, det kan være, husk vi kører kontingent, hvad er de her 2 gange om året, eller 4 gange om året, den ansvarlige er den her, og så videre, så det er alle opgaver. Og så siger, hvad hvis der for eksempel er bestyrelsesmøde hver den første i måneden, jamen så tager vi bare og markerer dem alle sammen her. Siger, hver måned, hver den første. Og så gemmer vi den her. Så nu kører vi bestyrelsesmøde hver den første i måneden. Første tirsdag er ikke en mulighed på nuværende tidspunkt. Men det var der en god udvidelsesmulighed til senere brug at sige, men det var første tirsdag, altså så man kunne vælge en ugedag i måneden og så videre derudaf. Det skal jeg nok tage med på en lille liste over udvidelsesmuligheder. Når vi nu får alle vores opgaver lagt ind i systemet, sådan stille og roligt hen ad enten på samme tid eller løbende, så har vi en fin oversigt over dem her, men vi vil godt have dem defineret, eller vi vil godt have dem vist på en lidt bedre måde. Og det er der, de 2 andre visninger herude kommer frem. Så opgaver er i virkeligheden til at definere alle opgaverne, få dem lagt ind. Underopgaver, alt hvad der nu er i klubben, og der kan løbende komme nogen til osv. Når vi så gerne vil have en fin visning af dem, så er det, vi bruger en af de andre løsninger. Og det er så den her, der hedder årshjul. Kunne være en af dem. Årshjulen er det grafiske visning af, hvordan ser det her ud. Kan vi lige prøve at gøre den lidt mindre, så I kan se det. Det er den grafiske visning af, hvordan er året i min klub. Man kan se, at for skærmmæssigt her, lige for min skærm, måske kunne jeg godt lige, uden det går helt i stykker, gøre det en lille smule mindre, så I kan se det. Men det er den grafiske visning af hele året, startende med januar, februar, marts og så videre derudaf, det vil sige et kvartal op i den her rude heroppe, og næste kvartal og så videre derudaf. Der er nogle årshjulsindstillinger, det vil sige, man kan vælge farven i hjulet, og man kan få vist underopgaver, og hvad for en type opgave man gerne vil have vist. Der er nogle farveforklaringer til opgaverne, og så er der selvfølgelig også nogle farver på de her udvalg. Nu kan jeg se, at jeg har ikke givet min bestyrelse en farve, så alle bestyrelsesopgaverne står med hvid, og sponsoropgaverne står med blå. Jeg kunne bare gå ind i, hvis jeg gerne vil have en lidt pænere oversigt, eller hvad man skal sige, at kunne jeg gå ind i min bestyrelse, og lige sige, at dem skal jeg lige have vist med den her farve, så det kommer til at se lidt bedre ud. Men det er noget, der kommer fra grupperne af, altså kan man sige, fra de persongrupper, man har oprettet. Så nu ser årshjulet sådan her ud. Det er måske ikke de pæneste farver, kan man sige. Men det kan man selv lige, vise. Og der er lige Sean, han spørger lige om, og det kan han næsten se her, om selve teksten så kommer i en hvid en, altså det her, hvor står bestyrelsesmøde. Ikke i den her version igen. Jeg skal tage det med. Det lyder som en fornuftig idé. Det er bare defineret, hvor der er det mørke farver, men det skal man selvfølgelig være opmærksom på. Skriver man med sort, så er det lidt svært at se. Men årsagen til, at der er nogle af alle de her indstillingsmuligheder, helt oppe i toppen er der faktisk også, du kan også få årshjulet vist kun for en persongruppe, altså vil sige, jeg vil kun vise sponsormodul, eller sponsorudvalgets årshjul. Så vælger man kun sponsorudvalget, så får man deres årshjul, så du kan i princippet godt lave en masse forskellige persongrupper, og så sige, at det er kun deres årshjul, jeg vil se. Jeg ved ikke, om det vil give nogen mening at lave det helt ud på afdelinger, men det kunne da godt være, at man endda kunne lave en uge 17
afdelingsårshjul, og så sige, at jeg laver en persongruppe, der hedder U17, og så plotter jeg alle deres opgaver ind og så videre ud af. Det kan man jo eksperimentere lidt med, men her er det muligheden for ligesom at sige, at jeg vil godt have vist hele klubben, eller jeg vil bare vise nogle af de her persongrupper. Her igen muligheden for at tage visning ud i PDF-format, så at man enten kan printe eller vise det et andet sted, så årshjulet kommer ud på noget materiale, hvis der skulle være nogen, der ikke har adgang her til Club Office. Så det er en af visningerne. Man kan gå ind og holde musen hen over de her bestyrelsesmøder, og så få selve beskrivelsen. Nu har vi ikke skrevet nogen beskrivelse, men havde vi skrevet en beskrivelse til bestyrelsesmødet, eller man kan gå til hovedopgaven her ved at ligesom at trykke videre den her vej, sådan så man kommer over til den her hovedopgave. Så det er en af mulighederne. Og jeg kan se, at der kommer nogle spørgsmål omkring, at specifikke datoer og sådan noget. Det her, det er tiltænkt som det grafiske overblik, altså det er simpelthen tiltænkt som overblikket over, hvad har vi i de forskellige måneder at lave her. Er der nogle steder, hvor vi har ekstremt travlt, er der noget, hvor vi slet ikke laver noget, eller så videre. Med muligheden for at sige, at de skal bør vil opgaver, og også få vist de underopgaver, der skulle være til noget indkaldt til møde og så videre. Der hvor man får en lidt mere skematisk oversigt, det her over i den, der hedder oversigt, det er meget smart, at den hedder det. Her kommer en mere skematisk oversigt over, hvad er det jeg skal, eller hvad er det klubben skal. Og der Gitte, hun spørger ud fra spørgsmål efter seminaret og så videre. Hvis I bare skriver spørgsmålene som det går, så skal jeg nok sortere i dem bagefter, så tager jeg dem sådan løbende. Gode forslag er altid velkomne, dem skal jeg nok skrive op. Og spørgsmålene, dem bare skrive dem ind, så skal jeg nok tage dem. Her er det så som sagt en oversigt over de forskellige persongruppers arbejde, kan man sige. Den er i hvert fald inddelt efter persongrupperne og deres opgaver dernede af. Hvad for nogle måneder er det? En sort prik, en hovedopgave, en hvid prik, en underopgave. Indkaldt til møde, bestil mad, er det, der skal ske i marts. Det er ikke den selve opgaven, det er bare, der er underopgaver i marts. Vi plotter ikke alle underopgaverne ind, for det kunne der være utrolig mange af. Vi sætter dem ind i en samlet form og siger, okay, her i marts er der nogle opgaver for sponsorregnskabet, der skal laves, og man kan så gå til de her underopgaver ved at trykke sig ind i den blå her, og så kan komme ind og se, okay, det er de her underopgaver, der jeg skal have lavet. Igen her muligheden for at sætte den til PDF. Kevin han spørger, hvor man ser spørgsmålene fra de andre. Dem ser man ikke nogen steder, Kevin, så spørg bare. Vi klarer det nok, hvis du spørger om det sammen. Jeg skal nok svare på dem og sige, hvis det er. Men igen, PDF'en til at printe ud og få vist et andet sted, sendt til hinanden, eller hvad man skal. Jeg lovede lige, og det snakkede vi om fra start af jo, at det her er et årshjul, som er defineret på året. Man kan også se, når man kan lave søge herover, så hedder den 2017 lige nu. Nu kan man sige, nu er vi lige midt i året, så det er nok ikke så meget, men lige snart vi kommer hen omkring oktober-november, eller hvornår det er, så begynder vi selvfølgelig nok at skulle planlægge næste år. Det kan også godt være, at der er nogen, der allerede gør nu, fordi de har holdt en eller anden fodboldskole, og den skal vi også planlægge næste år, og så kan det være, at vi begynder at lave årshjulet til næste år. Så heroppe i den her, der hedder kopier årshjul og opgave til næste år. Og der er simpelthen muligheden for i den her at sige, hvad er det så jeg skal? Skal jeg kopiere det hele til næste år? Altså vælge år, der skal kopieres fra 2017, og den kopierer automatisk til 2018, så det er ikke noget med, at vi fortæller det til 2018, jeg skal kopiere. Er det alle opgaverne, jeg gerne vil kopiere over? Og den tager dem bare råt, som de er, altså det vil sige med de datoer og alle de personer og så videre, der er, så kan det være, at der er nogle andre, der står for det næste år. Dem kommer man så ind og tilretter på det tidspunkt. Så hvis vi tager alle opgaverne her og siger, at vi skal kun holde de her bestyrelsesmøder næste år, det er kun bestyrelsesmøderne, vi har med over, så kopierer den dem nerover, og så skulle vores drop-down gerne heroppe begynde at have et år til,
der hedder 2018. Og det vil så sige, at nu arbejder jeg i 2018 og kan begynde at lægge alle bestyrelsesmøderne ind for 2018. Og jeg kan hoppe til årshjulet for 2018 og se, hvordan ser det ud, og så videre. Og jeg kan også hoppe til 16, hvis det nu var, det havde kørt på det tidspunkt. Så vi gemmer opgaverne fra år til år, sådan, så man kan ligesom komme tilbage og se, hvad var det, vi lavede sidste år. Er der noget, vi har glemt i 17 eller i 18? Så årshjulet bliver gemt fra år til år, og er lavet på årsbasis. Den måde kan man kopiere fra det ene år til det næste år, hvis der er noget, man laver år efter år, hvad der højst sandsynligt jo nok er. På den samme måde er det også, eller ikke på den samme måde, men det er også muligt her at gå op og slette en hovedopgave, altså for det her år siger man, det her bestyrelsesmøde var forkert, det skal jeg slette for eksempel, eller hvis det nu var, men altså I kan sagtens sidde og teste af og så videre, og se hvordan det er, og så stadigvæk få lov til at slette. Skal vi lige kigge bare lidt på nogle af spørgsmålene. En specifik dato på de enkelte underopgaver, hvad hedder det nu, siger Michael, altså det vil sige, at når man har en underopgave, så kan den have en specifik dato. Og det har den sådan set, jeg ved ikke om den har, nej, det har den sådan set ikke. Jeg tror faktisk nok, den har det, fordi den ligger hernede, det har jeg glemt at vise jer. Godt, du spurgte, Michael. Nu skal I se en gang, og jeg tror også, den er på hovedopgaver netop, fordi at hovedopgaver er defineret til at ligge på et eller andet tidspunkt i en måned, og der ligger en dag i måneden, det vil sige den anden, den tredje, den fjerde, den femte. Underopgaver har I en anden mulighed for, nu skal jeg lige se en gang, skal vi lige finde en underopgave. En underopgave, den kan ligge på, hvad skal man sige, et tidspunkt, der ligger bare i marts, det skal bare gøres i marts, eller den kan være brugerdefineret til, at den skal ligge på en startdato, det vil sige, den her underopgave, den starter, nu har vi jo skudt os lidt ind på nogle forkerte datoer her, men vi siger, at det er den går fra den 8. eller kun den 8. Til den 8. eller 8. til 9. Så underopgaver kan godt have en start og en slutdato. En hovedopgave har som definition en måned, den bliver lavet i. Sådan er produktet lavet, kan man sige. Den følger meget det, som har været ude med klubrådgiverne, ikke ens betydning med, at vi kan lave gode ændringer til det. Så sagde jeg på et tidspunkt, spørger Gitte, at jeg kunne vælge en anden person, end dem der var. Jamen lad os lige prøve at tage den her ansvarlige person, der for eksempel er på en af de her underopgaver, det skal jeg selvfølgelig vise lige her, at man kan, lad os lige gå tilbage til alle hovedopgaverne. En hovedopgave kan selvfølgelig rettes i. Dobbeltklikker på hovedopgaven, og så kan man rette det, man vil. Nu er det her til sponsorudvalget, men det er måske ikke lige Ole, der er den ansvarlige, selvom han er en del af sponsorudvalget. Det kunne godt være, at vi havde en helt anden person. Og så trykker vi den her anden person ind, og så kan vi få lov til at søge i alle dem der er hernede. Det kunne være, at man kunne være så heldig, at man kunne finde mig selv, sagde hun, og så der. Og så er det nu mig, selvom jeg ikke er en del af sponsorudvalget, så er det nu mig, der er ansvarlig for den her hovedopgave. Det samme kan jeg på underopgaverne. Vi kan se underopgaverne herinde på hovedopgaven, indkald til møde eller bestil mad. Det samme kan jeg på en underopgave. Jeg kan gå ind og finde en ansvarlig person, eller jeg kan søge vedkommende frem, og nu skal jeg lige på den rigtige underopgave. Øjeblik. Der, eller en anden person. Det er samme princip som før. Jeg tror faktisk, der var en fejl her, så jeg lige, men det skal jeg nok lade være med at råbe så højt op og huske den selv og få den rettet. Når man så er nået til igennem nogle af de her opgaver, så er det selvfølgelig mulighed for at sige, at nu er den udført opgaven. Nu har vi holdt det her sponsorregnskab, det har vi lavet, eller et eller andet, eller det er selvfølgelig lidt sværere, hvis man har en hver måned opgave, så er den en lille smule mere svær at få udført. Så det er mere et spørgsmål, om man her skal gå ind og sige, at vi har bestyrelsesmøde, og så skal man lave, selvom det måske er lidt irriterende, nogle underopgaver, som man kan sige, at man udfører underopgaverne, fordi
i princippet bliver det her bestyrelsesmøde jo aldrig udført. Jean har spørger, om der på et eller andet tidspunkt er muligt at lægge et indlæg det på hjemmesiden, altså i Klub CMS. Ikke på nuværende tidspunkt, men det vil da give god mening at ligesom sige, at vi tager det med over på hjemmesiden nu, når vi har det i en af formerne. Om det så skal være det grafiske årsjul, det er nok måske det, som vil give mest mening. Så spørger Allan, om man kan importere fra Excel, hvor vi i dag har alle de opgaver, vi laver. Ikke umiddelbart. Altså, jeg tror, jeg har fået lidt svært ved at fange formatet. Jeg tror, det vil blive forstået. Altså, jeg kan godt forstå, at I har alle jeres opgaver defineret nu, men jeg tror, det vil være lidt for omfattende at finde et ordentligt format. Jeg tror alligevel ikke, at vi vil kunne ramme det format, som du har dem stående i din Excel, og sikkert er nogle andre, der har den i en anden Word eller et eller andet. Så umiddelbart er det nok lige det hårde arbejde en sen aften, hvor det regner eller et eller andet, og de siger, nu får jeg lige sat mine opgaver hen på den her måde. Så siger Gitte, får du direkte besked, eller skal man sende pdf-filen? Der er ikke nogen, der får direkte besked for det her, fordi vi kan ikke gå ud fra, at de har adgang til Club Office. Så det er jer, eller en eller anden i Club Office, som definerer alle de her opgaver, og så kan man sige, at hvis personerne har adgang til at komme ind i Club Office og kigge, så kan de gå ind og se det, og de kan sortere på de her persongrupper og finde ud af, hvem er de en del af, eller hvad man skal sige. Men der er ikke nogen, der får automatisk besked, fordi man har tildelt dem en opgave. Men altså, det er da ikke ensbetydende, men det ikke er en fornuftig idé i virkeligheden at sige. Det kunne da godt være meget smart at sige, at nu er du blevet tildelt en opgave, og du skal huske at udføre den her på det her tidspunkt. Det vil selvfølgelig nok kræve lidt, at vi lavede et eller andet, så vedkommende kunne komme tilbage i systemet igen og sige, at nu har jeg udført det. Men jeg kan godt se det ene i, at man kunne få besked på, at man skal bestille mad, og når man så har gjort det, bestilt mad, så var der også mulighed for ligesom at gå ind og sige, at det har jeg gjort. Så det skal vi da tage med, at man kan sætte en ansvarlig person på det her bestille mad. Det skal jeg nok tage med. Altså sådan, så når man har tildelt Ole opgaven, at han så får en eller anden besked, og han så også har en mulighed for at ligesom at sige, at den er udført, måske endda selvom han ikke har adgang til Club Office. Det ville være smart nok, at han kunne gøre det. Michael han siger, vil det være muligt for en ansvarlig for en underopgave kan sætte et flueben i udført, så en overordnet ansvarlig kan se, om underopgaven bliver udført? Ja, altså man kan sige, det kommer lidt an på, lige nu er det jo muligt, men det kommer lidt an på, hvem der har adgang, altså om man vil give alle adgang til det her årsjul. Men som jeg snakkede om før, kunne man måske godt kombinere det lidt med at sige, jamen du har fået den her underopgave, vi sender dig en mail med et eller andet link i, så når du har udført den her underopgave, så klikker du på linket, og så kan du som ansvarlig i Club Office se, at den her opgave har vedkommende nu sagt udført til. Det kunne da give et godt workflow og en god mening i at gøre det på den måde. Det er ikke noget, der er lige nu. Lige nu er det mest tænkt som et administrativt værktøj til dem, som planlægger årets gang, eller hvad man skal sige, om det så er bestyrelsen, eller hvem det er, eller en eller anden i klubben. Men det var da en fin mulighed til næste version, ligesom sige, jamen, så gør vi det selvfølgelig også til sådan en helt full-blown opgavestyrings ned på de ansvarlige også, så de kan komme, i hvert fald som i det mindste kan sige, at de har udført opgaven. På nuværende tidspunkt er det jo sådan, at hvis man giver dem lov til at kunne noget i Club Office i den her sektion, så kan de i princippet det hele, og det kan selvfølgelig være, at det kræver lidt justits ud i klubben, når det sker. Ja, så som Michael siger, uddelegering af ansvaret var en frem, og det bliver en flaskehals, hvis vi skal tjekke op på, at folk har gjort det her, ikke? Så man siger, så vejen frem vil selvfølgelig være, at man som klub får defineret alle de opgaver, der er i klubben, man får uddelt dem til de ansvarlige, og man så også kan få en respons tilbage fra de ansvarlige, ligesom at sagt, jamen nu har jeg gjort den her opgave uden hele tiden og skal tjekke op og sige, har du gjort det,
at man kan gå ind her i systemet og sige, at når der sidder et hak ved den her, ergo betyder det selvfølgelig, at Hans Ola han har udført det her med, at han skulle bestille mad til det her bestyrelsesmøde, eller til det her sponsorregnskabsmøde, uden at jeg skal tage fat i ham hele tiden. Men i bund og grund, så er det det. Det er lige så simpelt, som det ser ud til, at det kan blive lige så komplekst, som I vil gøre det til. Det er sådan set, hvad I selv bestemmer at gøre det til. Der ligger selvfølgelig også en vejledning, og den skulle gerne ligge her på spørgsmålstegn. Nu er jeg sådan lidt, nu er vi til vores testsystem, så når jeg trykker på det, så vil jeg ikke komme nogen steder hen. Men ellers så er det klubservice, hvor alle ting ligger omkring ClubOffice også, og der ligger selvfølgelig også klubservice DBU.dk. Der ligger selvfølgelig også til opgaveoverskjul. Ligger der selvfølgelig også en vejledning til her. Hvad I skal gøre, og hvordan I opretter hovedopgaver, underopgaver og listen og så videre derudaf. Så den ligger der i klubservice. Men når I er i jeres rigtige system, så vil I kunne trykke på spørgsmålstegnet her og komme hen til den support. Nu har jeg fået gjort det helt småt. Det har I levet med et stykke tid. Det går nok. Så at få lavet alle opgaverne er helt sikkert jo den største opgave for jer, og ligesom få sat ansvarlige på alle de her opgaver. Når alle opgaverne er defineret, så har I så oversigtsmulighederne til ligesom at gå ind og se, okay, hvordan ser det så ud? Hvad er det så, vi skal i hvilke måneder? Alternativt søge frem for de persongrupper, I har, og så sige, det er det, den her persongruppe skal på jeres årsjul, printe det til dem, eller hvad man vil. Slå nogle ting fra, eller vise underopgaver, eller ikke vise underopgaver. Det bestemmer I selv. I kan også trække oversigten ud, som vil gøre det. Og så siger Michael lidt, om vi kunne sende spørgeskema ud, hvad klubberne vil kunne se og bruge årsjulet til, og så prioritere opdateringerne, så ikke bliver presset ønsker fra øst til vest. Det er vi altid interesseret i. Man kan sige, at der er jo rigtig mange sektioner af ClubOffice, hvor vi kan gøre noget. Altså det er jo et produkt i udvikling hele tiden. Så det synes jeg vil være en god idé. Jeg tror nu nok, at vi i virkeligheden prøver at se lidt mere, om vi kunne aktivere vores Facebook-grupper til at gøre nogle af de her ting, ligesom sige, nu tager vi fat i den her sektion. Jeg skal nok selvfølgelig tage de ting med, som I har sagt i dag, plus en enkelt fejl, jeg lige har set, mens vi har hoppet rundt i systemet. Det kan være det, fordi vi er på test, men det er jeg ikke helt sikker på, at det var. Og så tager jeg dem med i de prioriteringer, eller de ønsker, fordi det ligger jo sådan, at ClubOffice er der masser af ønsker til, dem samler vi på en prioriteringsliste, og så går vi den igennem, sorterer prioriteringslisten, og så vil vi gerne prøve at se, om vi ikke, som noget af det, vi har prøvet på ClubCMS lidt, også kunne få aktiveret jer, og ligesom sige, at det her, det er 10 mest, eller en 6, eller de 7, eller hvor meget det kan blive, mest indsætte ønsker fra jer. Hvad synes I, vi skal prioritere? Altså, hvad synes I, der skal være de næste ting, der skal komme til ClubOffice? Sådan så vi får aktiveret klubberne lidt mere. Førhen har vi haft en superbrugergruppe, som er bestået af 2 klubber og nogle lokalunioner. Vi kunne godt tænke os at aktivere flere af jer, og så sige, jamen så bruger vi vores Facebook-grupper, eller hvordan vi kan aktivere erfa-grupper og så videre, til ligesom at komme ind over med og være med til at tage de her beslutninger om, hvad det næste er, vi skal udvikle. Ja, Michael siger også, at der var god erfaring fra ClubCMS med prioriteringsønsker. Ja, man kan jo sige, at selvom I kun i gåseøjne måske er 50 stykker, der får svaret på det, så er det stadigvæk et større og et bredere udsnit end de her 5 stykker, der måske har siddet i en superbrugergruppe før. Så vi stadigvæk siger, at det bliver mere repræsentativt at få de her 50 ind over, end det vi har haft før. Så det bliver nok noget af den vej, at vi prøver lidt både for Kampklar og ClubOffice og ClubCMS, at det bliver lidt den vej, vi kommer til at gå. At vi tager ønskerne ind fra jer, som I sender ind til os. Vi sætter dem op efter hvor mange, småprioriterer dem kan man kalde det, efter hvor mange der er kommet med de enkelte ønsker. Og så tager vi top et eller andet 5-10 stykker og sender ud til jer og siger, hvad er det så, vi skal som det næste. Det synes jeg giver rigtig god mening alle steder. Så det var sådan set
aftens visning af opgaver og årsplan, årsjul bliver det også kaldt. Det har lidt forskellige navne. Men gå ind og prøv det. Som sagt, der er ikke noget, I kan gøre galt, og lige nu er der ikke nogen, der får besked på noget, selvom det kan godt være, at vi laver det på et tidspunkt. Men der er ikke nogen, der sådan begynder at blive bombarderet med mails, hvis I går ind og eksperimenterer lidt med det. Og ellers prøver at få det til at fungere ude i jeres klub. Jeg tror, det er et rigtig, rigtig godt værktøj til at få et overblik over, hvad det er. Siger Steffen, han siger lige, jeg skal tage nogle af de sidste spørgsmål. Det kunne være smart, når man skulle tilmelde hold med mere, kom de ting automatisk op på årshjulet, eller de var lettere at lægge ind. Ja, altså det vil sige, at nogle af de her frister, der er, kan man sige, der har vi jo i virkeligheden den kalenderfunktionen i ClubOffice til den, og det vil da også være logisk at ligesom prøve at få integreret de her to ting, fordi de minder meget om hinanden. Så der vil der være en fornuft i måske også at prøve at kigge på, hvad gør vi i den forbindelse med nogle af de her opgaver, som jo er, hvad skal man sige, datobaseret, som fødselsdag og noget andet, vi også kunne gøre noget ved i den kalender, der er i ClubOffice. Så der vil der nok være en fornuft i at ligesom at sige, at den kalender, vi har i ClubOffice, der bliver en af de valgmuligheder, man vælger at sige, det vil jeg gerne se i kalenderen, det bliver også ting fra mit årshjul. Det vil da give mening i hvert fald, nu når det er, så vi kan få det til at hænge sammen. Og så Gitte, hun siger, at nu hænger medlemsregistreringen sammen med personer med klubhverv. Og så siger hun, at jeg har tidligere oprettet mit medlemsregister af personer med klubhverv. Det har jeg gjort, når jeg sender mail ud til alle. Og den forstår jeg ikke lige, Gitte, må jeg indrømme. Det kan være, at vi skal tage den på en mail i morgen på kontoret eller et eller andet, for lige at høre, hvordan det skal gøres. Man kan sige, generelt set, så prøver vi at holde de her to sektioner, medlemsregister og personregister, adskilt. Og ligesom sige, men personer, som laver noget i klubben, som har en eller anden relation, et eller andet værv, en eller anden ting, de gør i klubben, de skal over i personregisteret, og de andre spillere, passive medlemmer osv. skal over i medlemsregisteret. Og det skulle også gerne være at muligt at vælge fra begge grupper, når du skal sende mail ud til dem for kommunikationsværktøjet i ClubOffice. Det er selvfølgelig lidt ud over lige årsplanen her eller årshjulet. Og man kan sige, Gitte siger lidt om, hun er oprettet som træner. Altså måden, at vi definerer en træner hos os og også i ClubOffice, det er en, som er påsat et stamhold eller et turneringshold. Bare lige for at springe lidt ud over det, når vi har lidt tid til at svare på nogle spørgsmål. Så i bund og grund, så kan man sige, lige så snart man kommer på med det holdværv på et hold, så er man defineret som træner i klubben og kan trækkes ud på de lister, der nu engang er i ClubOffice, som for øvrigt er noget af det, som I har valgt, skal være noget af det næste, der kommer til klubsermesser, så man kan se dem. Men ellers så, vi har optaget det her, eller jeg er i hvert fald i gang med at optage det, så det skulle gerne, blive publiceret i løbet af, jeg håber det er i løbet af morgen, eller hvornår det er, sådan, så skulle der være nogen i klubberne, der ikke har set det, eller nogle af jeres kollegaer, eller et eller andet, så kan I bare referere til webinaret her, og så kan I gå ind og se, hvad det hele går ud på. Så der er jo ikke så meget grund til at bruge alt for meget mere af jeres tid i aften, så jeg tror bare, at vi siger tak for i aften her, og så skriver I bare, eller I ringer ind til os, hvis der skulle være et eller andet spørgsmål, også om alt muligt andet i ClubOffice. Vi sidder der jo på de tider, vi sidder, så det skulle der ikke blive noget problem i. Godt, tak for i aften.